Vi har med udstillingen her ønsket at skabe en sanselig oplevelse af at være i øjenhøjde med naturen og med alt det, som springer op af jorden. Det var nemlig alt det, som optog fynboen Anna Syberg, der igen og igen valgte blomster som sit motiv. Så måske kan man sige, at udstillingen her står som en påmindelse om forårets komme, og i hvert fald står den som en påmindelse om, at vi skal huske at se og sanse og være med naturen, både ude og inde. Jeg hedder Leila, og jeg er museumsinspektør her på den Hirschsprungske Samling, og jeg har stået for at lave udstillingen her på stedet. Udstillingen blev vist i 2020 på Forborg Museum, og får nu altså lov til at fylde de tre store sale her på den Hirschsprungske Samling. Anna Syberg blev født i Forborg i 1870 og var del af den kunstnerkreds, vi i dag kalder for Fynboerne. Fynboerne gav omkring år 1900 Fyn en fremtrædende plads i dansk malerkunst, især med deres naturskildringer og skildringer af det nære liv i hjemmet. Anna Syberg, hun maler næsten udelukkende blomster, mens hendes mand, maleren Fritz Syberg, han ofte vælger hende og deres børneflok som motiv for sine malerier, så er det som om Anna, hun foretrækker at trække sig fra hverdag og børnepasning og i stedet sætte sig til ro med blomsterne. Særligt karakteristisk for Anna Syberg er hendes arbejde med akvarel, det vil sige vandfarve på papir. Her udfolder hun i lag af farve, blyant og tus, blomster ud med teknisk overlegenhed. Og akvarellen var praktisk, fordi den gav hende mulighed for at arbejde i de lommer af tid, hun havde til rådighed mellem arbejdsopgaver i hjemmet og børnepasning. Og fordi akvarel er hurtigt tørrende, det er nogle meget tynde lag af vandfarve, så kan man sådan set ret hurtigt lade det ligge og genoptage igen. Anna Syberg arbejdede ofte skitseagtigt, det vil sige, at hun lader nogle dele få konturstreg og skravering, og andre dele står i ren vandfarve. Og det er ikke, fordi det reelt er skitser, det er færdige værker, som hun signerer, men det er et æstetisk virkemiddel, som hun bruger til at vise, at ligesom hendes egen arbejdsproces er uafsluttet, så er de her blomster altså også i konstant tilblivelse og konstant ved at vokse og forfalde. Så på den måde spejler værkernes motiver jo også hendes egen arbejdsproces. Udstillingen tager fat i en overset kvindelig kunstner, men den tager også fat i et emne, vi måske har tendens til at overse i dag, nemlig vores forhold til naturen og hvordan vi kan blive bedre til at sameksistere med den.